Så nu vil jeg sådan kaste den op i luften. Sidste gang gjorde jeg det derovre. Nu vil jeg bare sådan kaste den op i luften og se, hvor meget den kan holde til. Som jeg gjorde sidste gang. Nej, det når jo. Den blev for lang min sidste video, men jeg fjernede motoren. Den blev ødelagt. Nej. Men den er vi fokuseret på. Nu må være sådan, måske gå næste gang. Det tror jeg gør lidt brutalt. Og tredje gang, den anden næste video, der må I bestemme, hvad jeg skal gøre. Kan jeg lige. Undskyld, hvis jeg har lidt beskidte hænder. Men det er fordi, at jeg har... nej. Hey. Sådan der. Jeg er sådan lidt... Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg er så udmattet. Det var sgu ikke godt, det der. Jeg tror, den har tabt den 2 sekunder. Okay, det var bare den her, jeg ved ikke lige. Den her der, den gik sådan af. Hold det kæft, den får jeg. Så er den der. Det bliver nok ikke en short. Så nej. Nå, den ramte flisen. Så er det ikke så ligegyldigt alligevel. Ui. Au. Sådan der. Det var godt nok fesen. Var det et hjul? Nej. Ved du hvad, jeg tror faktisk, jeg gør det. Okay, jeg bliver nødt til at sløre det. Jeg vil lige hente en hammer. Men det gør jeg næste gang. Hvor jeg en hammer. Eller noget andet. Så ja. Jeg lød lige som om, der er nogen, der sagde den til mig. Der kaldte på mig. Det var der heldigvis ikke. Jeg tror måske, nej. Lige lidt mere, så vil jeg slutte af. Jeg tror, jeg vil bolle den nu. Så er vi ret dårlige med venstre. Nu fik jeg lige skiftet hånd. Så jeg højre. Altså, jeg bruger højre nu. Skal vi ligesom stadigvæk køre? Hold da op. Efter alt det, den har gået igennem, så kan den væk stadig. Så kan den stadig væk. Jeg kan ikke engang snakke mere. Nå, jeg tror lige, jeg vil kaste den så højt op, jeg kan nu, som I. Så højt op. Jeg kan. Det var dårligt. Jeg vil runde den af efter det her kast. Jeg gør nu. Kast den så. Så nu runder jeg den af. Nu er det lige at pause. Der var lige nogen, der kaldte på mig. Nå, næste video, der vil jeg gøre noget andet. Det var bare det. Ses.